Og det første punkt på dagsordenen, det er blevet foreslået af Radikal Ungdom, og hedder mangfoldighed, udgift eller gevinst. Og da det er dit punkt, du så ikke starte, Karin? Jamen, det vil jeg i hvert fald gerne, fordi at, så lad os dog starte positivt op. Jeg synes meget ofte, at integrationspolitikken, det bliver sådan noget med noget skidt. Det her stads, der nede i hjørnet, der ligger og kravler, vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved det. Nej, ærligt talt, det handler om mennesker. Lad os se, hvor positivt vi kan få noget ud af det. Og måske endda, prøv at forestille jer, hvis erhvervssektoren vendede sig simpelthen tilpas nok til at tænke på det her som en positiv mulighed. Simpelthen at få lidt mangfoldighed ind, at få det ind, at vi er forskellige mennesker, der har forskellige evner og forskellige baggrunde. Hvad nu hvis eksempelvis at sprogkundskaber kom mere i brug? Der er et fantastisk eksempel fra TDC. Et telefonfirma, som i deres kundeservice sagde, jamen, vi har simpelthen bare brug for nogen, der taler nogle flere sprog. Det sagde de. Jamen, så kan vi ud og høre nogen, der har de her kapaciteter, og så tjekke de på det. Det var en værdi, at der var diversitet, det var en værdi, at der var forskellige mennesker samlet. Hvis vi nu fik det indtægt i forskellige dele, fik helheden indtægt, så tror jeg, og også mit det parti, jeg repræsenterer, det Radikale Venstre, at der faktisk kom noget rigtig positivt ud af det. Super. Hvis vi fortsætter i retning mod venstre, så Lars fortsætter. Ja. Jamen altså, jeg kan jo ikke sådan grundlæggende kan mig uenig med noget af det, der lige blev sagt. Nu var det en lidt bred overskrift, mange folk havde udgift eller gevinst, men altså det der er øvelsen ved nok, det er, at vi alle sammen kan leve og arbejde ikke mindst sammen i lighed og i fællesskab. Og at man ikke bliver hvis man kommer hertil fra for eksempel Irak eller Somalia, skal man ikke nødvendigvis tvinges til at blive rødstrømpe eller kampist eller til at festholde påskebryggen. Men i stedet for simpelthen blive behandlet på lige vilkår med resten af Danmarks befolkning. Alt hvad hedder kvoter og særordninger og parallelle regelsæt og forskelsbehandling i øvrigt, det er en dårlig ting. Og Retsforbundets Ungdom mener i øvrigt, at enshed i øvrigt ikke er blot kedeligt, men også farligt. Og at ligeværd er en positiv egenskab i samfundet. Altså grundlæggende så tror jeg, at mangfoldighed er en rigtig, rigtig stor gevinst for det danske samfund. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at man har forskellige typer mennesker, der kan bidrage med forskellige ting, både i erhvervslivet, men også i den offentlige debat og i foreningslivet osv. Så tror jeg generelt kun, at man vinder på at have mangfoldighed. Samtidig så tror jeg, at man skal samtidig sige, at vi skal have et eller andet fælles omdrejningspunkt. Vi skal have noget, der binder vores samfund sammen og kan opretholde en velfærdsstat, og det er altså, at man har nogle grundlæggende værdier. Det betyder ikke, at man skal komme til Danmark og være rødstrøm, men det betyder, at man skal acceptere, at en grundlæggende værdi i det danske samfund, for eksempel, er ligestilling, det er demokrati og det er ytringsfrihed. Og de her værdier, tror jeg, det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi holder fast, at vi har mangfoldighed. Det betyder, at folk kan gå i lige præcis det tøj, de har lyst til, de kan spise, hvad de har lyst til, men man accepterer altså nogle grundlæggende værdier, det tror jeg, at vi kan komme rigtig, rigtig langt med i samfundet. Jamen, mangfoldighed, det er jo det, der gør, at vi har dynamik i vores samfund. Vi har igennem over tusinder, skulle jeg til at sige, haft strømninger udefra til vores lille region her, og det er det, der gør, at vi forandrer os og har dynamik. Men nu forgriber vi jo også lidt det, men når man snakker mangfoldighed, så kommer vi også hurtigt til at snakke integration, og det er det, vi skal snakke i aften. Og så skal man også huske grunden til, at vi overhovedet har sådan en måske ophedet integrationsdebat i Danmark, skyldes også, at vi har et velfærdssamfund, hvor det er meget vigtigt, at vi har en samhørighed mellem hinanden. Og som vi hører fra SFU, at så er det også, derfor er det også grundlæggende, at vi har noget til fælles. Altså selvfølgelig skal vi plads til forskelligheder, vi skal være mangfoldige, men det er faktisk vigtigt, at vi har nogle få flader, hvor man kan sige, at
der mødes vi, og det er det, integration handler om. Det handler faktisk om, at dem, der kommer til Danmark, at de får en fælles platform med resten af den danske befolkning, sådan så vi har en samhørighed, sådan så vi kan blive ved med at have en, i hvert fald hvis vi ønsker, at velfærdssamfundet skal eksistere også om 10 eller 20 år. Nu er radikal ungdom forgreb det lidt med også at snakke om noget om selve nogle af midlerne til integration, sådan som erhvervsliv, hvor du tænker, at erhvervslivet kunne tage en større del af og større ansvar i integrationen. Og der må jeg altså sige, at jeg synes i forvejen, at man fra oppositionen vil pålægge erhvervslivet store byrder for at løse samfundets problemer. Og der må jeg altså bare slå fast, at en gang for alle er individets ansvar. Det er den indvandrer eller flygtning, der kommer til Danmarks personlige ansvar at integrere sig i det danske samfund. Det er det personlige ansvar at forstå, hvad der er ligestilling, og at man ikke må slå sine børn, og man heller ikke slår sin kone, eller man går hen og stemmer, eller hvad man nu gør. Det er det personlige ansvar, det er ikke samfundets ansvar, det er i hvert fald mindst alt ikke erhvervslivets ansvar. Ja. Det sidste, der blev sagt, der kan jeg stort set tilslutte mig det hele. Det ligger meget godt op af vores politik også. I forhold til selve punktet her, der er ved mangfoldighed som udgangspunkt altid været en gevinst. Jeg tror, det er selve grunden til, at mennesker de rejser ud i verden. Det er for at opleve nogle andre kulturer. Det er, hvad kan man sige, det kan være for at opleve, at man kan rejse flere tusind kilometer væk og stadigvæk have noget til fælles med mennesker. Omvendt kan det også give det, at man kan rejse ud og få sat lidt spørgsmålstegn ved nogle af de selvfølgeligheder, man kunne have, som man opbygger i kraft af sin egen dagligdag. I forhold til samfundet, der vil det som udgangspunkt, hvis vi gør det rigtigt, så vil det som udgangspunkt også altid blive en gevinst. Men altså man kan sige, at selv det at debattere mangfoldighed, der kan man sige, at altså, mangfoldighed har jo altid været en nødvendighed for vores samfund. Det er ikke noget, der er kommet med indvandring. Vi har brug for mennesker, der kan og vil lave nogle forskellige ting. Vi kan ikke leve af, at folk producerer den samme vare, så vi prøver at sælge den til en anden bedre bagefter. Så mangfoldighed er en gevinst, og det er også en nødvendighed. Okay. Startende vil jeg gerne sige mange tak for jeres komprimerede og korte indlæg. Det gør, at vi når alle emnerne igennem, og det er en stor fordel. Inden jeg lige giver jer lov til at angribe hinanden, vil jeg lige høre, om der er nogen publikum, der har noget at bemærke eller spørge. Ja? Det er forholdt rigtig helt. Altså, så vidt jeg kender erhvervssektoren og firmaerne, så vil de gerne tjene penge. Så hvis muligheden var der, så tror jeg, at de havde udnyttet den generelt. Det tror jeg, de arbejder lidt hårdt på, hvordan de bedre kan tjene flere penge. Okay, det er et spørgsmål til Karin. Når I stiller spørgsmål, vil I sige jeres navn først? Det gør det. Det er Frederik. Karin, du har lov til at svare på den. Jamen selvfølgelig, og det gør de der også. Ej, erhvervslivet, ja, undskyld, vi pålægger dem så meget, men de tager dem jo selv, fordi at selvfølgelig er der nogen, altså nu skal vi også passe på med, hvordan vi tænker integration, fordi at der er dem, som har altså, eksempelvis folk, der er flygtet, er traumatiseret, det er en anden gruppe. Men skal vi sige, at folk, der kommer til landet, og skal vi sige, ikke er svækket i betydelig grad af de ja, højst sandsynligt rimelig horrible ting, de har været gennemgået, og som faktisk gerne vil ud på erhvervslivet, eller ud i erhvervslivet, de er jo en gevinst, og de bliver jo taget. Der bliver arbejdet med det her, og lige præcis den her gruppe, som netop har kapaciteten til det, de kommer ud. Og det er super godt. Det skal bare gøres en minut over strækning. Må jeg fortsætte på resten, når de kommenterer på det, som Julie sagde tidligere? Ja. Det vil jeg. jeg synes, der bliver sagt mange spændende ting, og som belyser mange interessante ting. De konservative, og jeg antager lidt i minut over strækning, at du ligger dig i på linje med dem, Julia. De er ret glade for at lave en ensretning af kulturen, undskyld, jeg siger det. Kulturkanon var her, og kulturkanon var flere. Og hvordan i alverden kommer det så til udtryk, at man virkelig værdsætter de forskellige input i samfundet? Det kan jeg simpelthen ikke sige. Julie? Tak. Jamen, ensretning af samfundet, det tror jeg er for meget ære at give konservativt, hvis vi havde evnerne til at ensrette samfundet.
Ensretning af samfundet, og man dyrer sådan som kanon, han er jo sådan set ikke at ensrette samfundet. Du kan jo ikke tage et ting, der er nævnt i kanon, og så sige, at det ikke igennem tiden har haft påvirkning fra andre kulturer og andre lande. Men kanon og så mange